Ah, hey! Kom nærmere. Ja! Kører du? Ja! Vi er nødt til at fange ham inden tårnet klokke... Fuck! Du skal længere ned. Du skal helt derned, ja. Hold op. Hvor langt ned er du? Hernede. Sådan der. Skal vi lige prøve at se, om man kunne se. Nu skal han straffes.